Vi har taget nogle rejer op af fryseren og puttet dem i sådan en lille bakke her. Sådan at nu hvor vi skal til at bruge dem, så er de kølet af. Men dem skal vi først bruge lidt senere. Med fiskene har vi indtil videre puttet olie på en pande. Det er ikke så svært. Og så har vi taget nogle stykker fisk, simpelthen bare og puttet dem på. Vi har købt dem sådan her, så ja. Så hælder vi lidt olivenolie ovenpå dem, eller sådan de bliver lidt ekstra gode. Og så, ja. Så lidt groft salt. Og så skal de også have lidt paprika. Lille bitte smule, det gør dem altså bare lidt bedre. Og så lidt blandet peber. Det gør en stor forskel på smagen, hvis man putter de rigtige krydderier på. Og når det så står her ved siden af rejerne, så er der jo bare at skrue op for fuld blus på kogepladen. Hvis der er vand, ligesom der er her i rejerne, så siger vi den lige. Hov, der røg der en udenfor. Der røg der sgu udenfor. Dem tror jeg æder. Nå, godt. Det ja. Og nu begynder fiskene at stege. Så når de begynder at stege, så skal man nok lige skrue lidt ned for dem. Efter 5 minutters tid er det på tide at vende fiskene. Hvis man ikke køber dem, så kan man også bare fange sådan en makrel her, eller hvad det er for en fisk, man nu vil have. Og så bare skære siderne af dem og tage lidt ben af. Ja, altså det er om til, om man vil besværet, om man er ude at fiske og alt det der. Til fiskeretten simpelthen til, der har vi taget lidt stegt kartofler, eller de har været i ovnen, undskyld, sammen med nogle rugbrødder og nogle gulerødder. Og så vil vi putte dem i ovnen igen til, ja, fordi vi spiste ikke det hele i går, vi har det med at lave alt for store portioner. Men okay, vi kan også bare putte det i mikroovnen, nu hvor det har været i ovnen i går. Så giver vi det 5 minutter, 2, 3, 4, 5, vi ved det ikke helt, bare, ja, starten. Bare som lidt tilbehør. Nu hvor vi alligevel havde det fra i går. Det her begynder at røde for meget, så kan jeg bare putte sådan en her over. Ja. Det gør smagen bedre. Nå ja. Og så sprøjter det ikke ud over det hele. Så det ja, så sprøjter det ikke ud over det hele, og det sviner ikke og alt det der. Så har vi taget en lille sovs. Og så fra i går og puttet på, hvor vi tog noget af saften fra rødbederne herinde. Blandede noget vand i. Så blandede vi noget mel i og noget, ja, lidt farvestof og lidt margarine i. Og så har vi en sovs og det her som tilbehør. Lækkert. For guds skyld, husk at røre rundt i sovsen. Ja. Yeah. Nu er vi færdige med det her, så det putter vi på bordet. Det har fået lige godt 2 minutter i mikroovnen, og så er det på tide at dække op. Skal vi prøve at smage salat? Ja, det synes jeg. Det samme med sovsen, I skruer en lille bitte smule ned, når det er blevet varmt. Og så, ja, så lader det bare simre, imens at fiskene de bliver stegt og det. Og de er pænt gyldenbrune. Og sovsen har så simrer lidt, så tager vi dem af og stiller dem på bordet. Nu har I over på din plan. Rejerne har vi simpelthen valgt bare at lade være. Bare sætte dem sådan her. Lige af dem. Ja. Og så med fisken. Det her blanding og sovsen, som vi ikke lige har fået over på bordet endnu. Så er der ikke andet end at sige velbekomme. Og jeg er så
anmelde det her med. Så skal der spises. Jeg tror, jeg vil starte med en reje og lidt sovs. Vældig godt. Det vi tog til, undskyld, vi ikke lave en video med det, men det var lige noget, vi havde fra i går, og ja, men vi laver jo ikke video med alt, hvad vi laver. Fisken den god. Så du må undskylde. Hvis I vil have, at vi skal lave det, så skriv det i kommentaren. Ja, sådan. Ja, der har du ret i. Fisken er god. Virkelig lækker. Og kartoflerne. Men i det hele taget, det er meget, meget lækker ret. Og så, sød. Fed fisk. Kan godt være på Man kan godt høre, at du ikke siger så meget. Du har alt været travlt med at spise, fordi det er godt. Nå, men hvis I kan lide det, like det. Hvis I hader det, så dislike det. Hvis I vil se mere, så subscribe. Og ja, hvis I har nogle ting, så vær venlig at skrive det nede i kommentarerne. Håber I vil nyde maden, og have en god dag, indtil vi ses igen. Eller indtil I ser os igen. Hej. Hej hej. Nej, men velbekomme. Velkommen.